Velkommen til Ole. Vi skal høre igen om Martinus og nogle spændende ting. Inden Ole han går i gang, så skal jeg lige sige noget. Og det handler om næste onsdag. Næste onsdag har vi jo som sædvanligt foredrag. Og det er Lars Muhl, der kommer og holder foredrag. Og vi har sat prisen en lille smule op, fordi det er jo dyrt arrangement, vi laver. Så det kommer til at koste 75 kroner og 50 kroner for støttemedlemmer. Og vi beder jer om at melde jer til, fordi vi er nødt til at sige stop, hvis der kommer flere ind, end der kan være her. Og Inge-Lise, hun sidder med en liste dernede, hvis I allerede vil skrive jer på i dag, så I kan få en plads, hvis I har lyst til det. Det gælder ikke elever, der går her. Det gælder selvfølgelig ikke elever, som går her. De er selvskrevet, ja. Okay, det var sådan set, hvad jeg vil sige. Ja. Værsgo, Ole. Ja, tak. Jamen, jeg vil også gerne lige starte med lidt praktiske oplysninger, hvis jeg må. Der ligger noget informationsmateriale her, og der ligger et gratis prøvenummer af tidsskriftet Kosmos, som er tidsskrift for Martinus kosmologi. Der er altid nogle artikler af Martinus selv, og så nogle andre, der er interesseret i det. Og så findes der et sommerprogram for ugekurserne i Martinus Center Klint. Det er 6 uger om sommeren, hvor der er forskellige ugekurser, og så har jeg også en almindelig kort brochure om Martinus kosmologi. Og der er stadigvæk nogle af de her bøger om Martinus, som vi husker ham. En bog, som man kan få for 30 kroner. Eller, som jeg siger, 3 for 100. Man skal betale hamstringsgebyr. Og så findes der også en CD til salg, hvor der er 50 af mine foredrag på én CD. De er komprimeret til MP3-format, så det er næsten hele mit livsværk som foredragsholder, som er på sådan en skive der. Det er foredrag fra 1988 og så op til i dag. Og ellers så skal jeg lige fortælle en lille ting, som jeg oplevede i går. Der blev jeg interviewet af Danmarks Radio. Der kom en journalist fra Aarhus fra eksistensredaktionen på program 1. De er vist mandag eftermiddag og søndag aften. Og der talte jeg så om Martinus. Hun havde foreslået, at vi skulle sidde hjemme i min lejlighed, men jeg fik det lavet om til Martinus Institut, og det endte med, at vi kom op og sidde i Martinus' lejlighed. Den er indrettet som mindestue der. Og så spurgte jeg også, hvor hun havde fået mit telefonnummer fra, men det har hun så fået fra Borgens Forlag, fordi at jeg har skrevet en bog, som er ved at blive udgivet, som hedder Martinus, Darwin og Intelligent Design. Og der vil jeg gerne lave sådan en introduktion til Martinus, og så se den i forhold til naturvidenskab og til intelligent design. Og heldigvis så er der et kapitel i den bog, som hedder Arv og Miljø. Så jeg har forberedt mig lidt til i aften. Og jeg holdt engang et foredrag om arv og miljø og skæbne i Roskilde. Og jeg kom aldrig nogensinde til skæbne. Så derfor har jeg den her gang sat skæbne op først, for at være sikker på at nå at tale om det. Og der er jo nogen, der siger, tror du på skæbne, eller tror du ikke på skæbne? Og Martinus mener altså, at det her med skæbne, det er ikke en trosag. Det er en naturlov. Og når man lærer fysik, så lærer man jo som regel om tyngdeloven, altså Newtons anden lov, og man lærer måske om Ohms lov, og man lærer sig altså, at der er en lang række lovmæssigheder, som man kan lære om i fysikken. Og det mener Martinus altså også, at skæbneloven er også en naturlov. Og den virker uanset, om man tror det eller ej. Det er også ligesom op på toppen af Rundestårn, der står der et skilt. Udspring forbudt. Overtrædelser straffes ifølge tyngdeloven. Nej, men altså, det er ligegyldigt, hvad man tror om tyngdeloven. Den fungerer i alle fald. Og det er altså det samme med skæbneloven. Det er ligegyldigt, om man tror på det eller ej. Naturloven, de fungerer simpelthen bare. Og Martinus forklarer, at det beror på, at energi kan simpelthen ikke gå efter en ret linje. Og han siger, at det er noget, han har observeret. Han gør gældende, at han har kosmisk bevidsthed, og lige så let som vi kan se cykler og biler på vejen, så hævder han altså, at han er lige så let ved med sin kosmiske bevidsthed at se de energibuer, som man sender ud, og se, at de kommer tilbage. Og han går til at se, at den rette linje findes ikke. Det nærmeste, jeg kommer det i naturvidenskaben, det er faktisk i kosmologien. Nu om dagen så taler man om Big Bang, og der taler man altså også om kosmologi. Og der prøver man så på at lave en model for Big Bang, og man kan jo så måle de her forskellige galaksers flugthastigheder, og så laver man så en kæmpe stor model, som skal beskrive det her.
Og der viser det sig, at der kan man ikke bruge den flade eller den plane geometri. Man er nødt til at tage til en sfærisk geometri eller en krum geometri, før man kan beskrive de her forhold. Og det er på grund af, at man har to antagelser. Man regner med, at Einsteins relativitetsteori er korrekte. Og så har man noget af det her kosmologiske princip, og det går på, at universet er stort set ens i alle retninger. Det er ikke sådan, at man må regne med, at der er flere galakser i den retning end i den anden retning. Hvis man regner med, at det er nogenlunde ens fordelt, og så Einsteins relativitetsteorier, så har det faktisk den konsekvens, at rummet krummer. Og i alle deres beregninger, hele deres model, der er ingen plane flader. Det hele går efter krumme baner. Og det tror jeg måske, at det er det nærmeste, man kan komme et bevis for skæbneloven på naturvidenskabelig basis. Det er faktisk at drage Einsteins relativitetsteorier mere ind i billedet. Og jeg har selv taget sådan et astronomikursus på universitetet en gang. Og ganske kort tid efter havde jeg en lejlighed til at drikke te sammen med Martinus. Det var jo ovenikøbet kun 2 måneder før Martinus døde i 1981. Og netop fordi jeg lige har siddet og arbejdet med de her krumme rum. Ja, til eksamen, der er jo både klassisk astronomi, der var mange emner, men mit mundtlige eksamensspørgsmål, det var kosmologiske udviklingsmodeller. Og det synes jeg var meget sjovt, nu da jeg var interesseret i Martinus kosmologi. Og jeg fik netop sådan et spørgsmål med Big Bang der, hvordan rummet krummede. Og så benyttede jeg lejligheden til at spørge Martinus. Så sagde jeg, Martinus, er det rigtigt, at rummet krummer? Og selvom han var 90 år, så tænkte han ikke ret lang tid. Han sagde bare med sig, nej, det er ikke rummet, der krummer, det er energierne, der går i kredsløb. Og det har jeg sådan gået og tænkt lidt over det. Det kan måske være, at man skal ikke forveksle årsag og virkning. Altså hvis det virkelig er en naturlov, at en energi ikke kan gå efter en ret linje, at den altid vil gå i en krum bane, så må det jo så også bevirke, at rummet eller universet krummer. Det kan måske også være, at vi selv er sådan en slags tyngde centrum, eller sådan en tiltrækningskraft. Altså når vi sender en energi ud, så kommer den altså tilbage igen. Men så har Martinus forklaret, at i den proces, vi gør en eller anden handling, når vi så har handlet, så bliver princippet i den handling sendt ud som en skæbnebue. Der sker altså ligesom en vis transformation, og han bruger så tit eksemplet med, at hvis man spiser kød, så er man jo medvirkende til, at der er dyr, som bliver slået ihjel. Men altså, det man gør, det er, at man spiser kød. Og men den energibue, der går ud, den handler altså faktisk om, at man har været med til at slå dyr ihjel. Og så er Martinus inde på, at dyrene oplever det som en ulykke at blive dræbt. Derfor kan mennesker altså godt få ulykkeskarma. Så Martinus, han siger, hvis man vil være beskyttet mod ulykker, så må man blive vegetar. Fordi, det er jo også sådan lige en sidebemærkning, at en gang i Martinus Center Klint kom jeg til at sige, at det er jo lidt mærkeligt, at hvis man sidder fint og spiser på en restaurant med kniv og gaffel og har en bøf på tallerken, så risikerer man at få en bil i nakken. Altså, ud fra Martinus, altså, at hvis man bliver kørt ned af en bil, så er det ulykkeskarma. Og hvis man spiser kød, så er man med til, at dyrene skal slås ihjel. Og så havde vi et kursus i Martinus Center Klint, hvor der var en gammel mand, vist 83 år. Det var første gang, han var i Martinus Center, men han var noget interesseret. Og det var første gang, han i flere dage bare havde spist vegetarisk. Og så kom jeg til at sige, at det lyder lidt brysk. Så sidder man og spiser en bøf, og så får man en bil i nakken. Men til sidst i spørgetimen, så sagde han, det er mærkeligt, at jeg er kommet her den her uge. Fordi for 2 år siden, så havde jeg et biluheld, og han skulle svinge til venstre, og så var der en bil, der kørte op bag i ham, og var meget chokeret, havde slået hovedet, og brillerne gik i stykker, og blev løb ned af ansigtet. Og lige siden havde jeg en intensiv gået og tænkt på, hvordan kan det da være, at jeg skal opleve det her? Og så synes jeg selv, det er jo sjovt, at jeg jo kom til at sige det der. Men hvis man spiser kød, så risikerer man at få en bil i nakken. Altså jeg ved ikke, hvorfor jeg kom til at sige det. Men det synes han så faktisk, han blev ikke engang fornærmet, så synes han, det var da interessant. Så har han faktisk fået et svar. Men det jeg vil sige med det her, det er altså det, at det er altså princippet i en handling, som bliver sendt ud, ikke selve handlingen. Nu tror jeg ikke, det plejer altid at være lidt følsomt, men jeg mener, det er alt det der med, hvorfor er det altid kvinder, som bliver voldtaget af mænd? Det er jo mænd, eller kvinder voldtager jo ikke mænd, men mænd voldtager kvinder. Så kan man også lave lidt vrøvl over skæbneloven, ikke sandt? Og det kan vi måske snakke videre om i spørgetimen. Det plejer altid at give lidt debat, hvis man tager fat på sådan noget. Men jeg mener bare, i princippet, så ved jeg i hvert fald, at kvinder kan godt nedværdige mænd seksuelt. De kan flørte og sige nej, og de har andre midler til at nedværdige mænd seksuelt, som ikke er så åbenlyse. Og så kan mænd jo så nedværdige kvinder ved at bruge vold.
Så der er jeg også igen, det er ikke selve handlingen, men det er mere princippet i handlingen, ikke sandt? Altså at man kan nedværde nogen seksuelt på en eller anden måde, så kan man altså også få en skæbne på den måde. Så Martinus forklarer altså bare, at det er ligesom princippet i en handling, som bliver sendt ud i rummet. Og han hævder altså, at de går ud med hastigheder, som er større end lysets hastighed. Og, altså, og de kan altså være hundredvis af år undervejs, og de kan altså også godt bare være 5 og 10 år undervejs. Det kan også være, at man stikker en anden en losing, og så går kun en sekund, så får man selv en losing. Så de kan altså også godt komme meget hurtigt tilbage, disse skæbne buer. Og der er jo mange, der mener, at det her med karma, det er altså en straf, og man skal betale igen, og det er øje for øje, og det er tand for tand. Men det, der er det positive ved Martinus' beskrivelse, det er, at han siger, at det er livets pædagogik. Og det handler ikke om hævn, og det handler ikke om at betale tilbage. Det handler om at få en hjælp i udviklingen. Og det vil så altså sige, at hvis jeg gør noget mod andre, som er ubehageligt, og jeg ikke er klar over det, så kan jeg selv få lov til at opleve det samme ubehag. Jeg kan altså få lov til at se mine egne fejl. Mine egne fejl bliver serveret for mig i form af den karma, jeg får. Jeg ved ikke, om I nogensinde har hørt om Alexander-teknik. Det var en mand, som hed Alexander, som lavede sådan noget med holdning med, hvordan man skulle bruge sin krop bedre og komme ud af dårlige vaner. Og han sagde, hvis der er et menneske, som kan påvise en fejl hos mig, så vil jeg betragte ham som min ven. Men hvis der er nogen, der påviser en fejl for mig, så bliver jeg som helt irriteret, og dit bliver man ligefrem sure på folk, hvis de påviser en fejl hos en. Men det synes jeg, det var meget sigende. Hvor var det dog klogt sagt? Og det er da virkelig at have sportsånd, ikke? Og det er jo selvfølgelig også det. Hvis der er en, der kan påvise en fejl ved mig, så er det min ven. Og det går selvfølgelig også meget med Alexander-teknik. Selvfølgelig med at påvise nogle fejl, hvor man spænder og gør det lidt forkert, ikke? Og det er så faktisk den samme sportsånd, vi skal have over for alt, hvad vi oplever i livet, ikke? Vi har ikke fjender, vi har ikke uvenner, der er ikke onde mennesker. Det, der drejer sig om, det er faktisk hver eneste gang, man får en karma. Hvis den er meget behagelig, så påviser den jo bare, at jeg selv har været god og rar over ved andre. Og hvis jeg oplever noget smerteligt, noget ubehageligt, så er det simpelthen bare livet, der gør mig opmærksom på noget, jeg har gjort forkert. Og takket være, at det bliver påpeget, så har jeg en mulighed for at ændre og justere min adfærd og handle på en anden måde. Så alt i livet, det er med os. Selv det tilsyneladende ubehagelige og underbehagelige, det er simpelthen et spejlbillede af mig selv. Og der var sådan en gang, jeg talte her om drømme, og der taler man jo i moderne drømmetydning om, at alt, hvad man drømmer om, det er en del af en selv. Altså man kan drømme om andre mennesker i en drøm, men det siger i virkeligheden noget om, hvis det er en vred og en autoritær mand i en drøm, ikke stand, så siger det noget om, at jeg har selv en vred og en autoritær side. Så det er ligesom hele det univers, ens eget drømmeunivers, det fortæller noget om en selv. Og så er det jo interessant, når Martinus taler om livets direkte tale, den skæbne og karma, vi får. Hele livet, det er altså også mit eget univers. Ligesom alt, hvad der er i drømmen, det er noget om mig. Alt, hvad jeg oplever i min ydre verden, det viser altså også noget om mig. Og man kan altså simpelthen sige, at livet, det er mit spejl. Det viser min karma. Det viser altså noget om mig selv. Og livets direkte tale kan være udtryk for kærlighed og underholdning. Det er da herligt og dejligt, når det er solskin, og man er sammen med dejlige, behagelige, interessante mennesker. Men en gang imellem, så gør det lidt ondt. Så er det liv, der underviser os og opdrager os. Og der er det altså, at livets pædagogik er, at vi får lov til at spise den kål, som vi selv har spyttet i. Altså vi får lov til selv at mærke det på vores egen krop, det vi har gjort mod andre. Jeg er da også tit såret, nogle af mine venner, så sagde, jamen jeg anede da ikke, at det sårede dig. Det kunne jeg da ikke forestille mig. Nej, det er tit, vi ved ikke, hvordan det virker, det vi gør mod andre mennesker. Og så er det jo så godt, at livet har en chance for at vise os, hvad det er, vi har gjort mod andre mennesker. Så her, som Martinus fremlægger, det er intet med straf at gøre, det er intet med hævn at gøre og give igen. Det er faktisk livets kærlige undervisningsprincip. Og takket være, at man kan få påpeget alle de fejl, man har, så bliver man faktisk til sidst fuldkommen. Og altså udviklingen, den går fremad mod fuldkommenhed, og man bliver altså et kristusvæsen eller et gudevæsen. Og de mennesker, som vi kalder vores uvenner, irriterende folk og vores fjender osv., det er faktisk de mest værdifulde medarbejdere, vi har. Fordi det er altså dem, der hjælper mig frem i udviklingen, og sådan som man kommer af med de forskellige fejl. Der har jo været en meget stor debat ned igennem tiderne om arv og miljø, og det er jo så altså om et menneske er produkt af
arven, eller det er et produkt af miljøet. Og inden for biologien har man også nogen, der hedder selektionister. Altså, de går meget ud fra det her med generne og arveanlæggene, ikke sandt? Og det er så altså, at det er ligesom de genetiske dispositioner, generne vi har fået fra far og mor, det er simpelthen det, der bestemmer, hvordan jeg er. Og så er der nogle sociobiologer, de går meget med ind for nej, det der med arven, det spiller næsten ingen rolle. Nej, det der er afgørende, det er for, hvad for et miljø, man vokser op i, ikke sandt? Og I kender jo sikkert også den her, det der synes jeg, der er en god politik fra venstrefløjen og fra socialdemokrati, det er så, at alle børn skal have lige mulighed i uddannelsen. Det skal ikke afhænge af, om ens forældre er rige eller fattige, og de kan jo så se, at rige folks børn, de får høj uddannelse, og arbejderbørn, de får næsten ingen uddannelse. Jamen det er da bare fordi, at de ikke får muligheden, de kommer ikke i skole, og det ikke bliver betalt for dem osv. Så hvis bare man kunne skabe de samme betingelser for alle, så vil alle blive lige dygtigere. Og man kan også sige, i skolen i dag, så er tanken jo den, at hvis børn bare har den samme alder, så skal de have den samme undervisning. Altså hvis man er 7 år, så skal man have den undervisning. Men Martinus er inde på, at vi er faktisk født med lidt forskellige forudsætninger. Vi er født med forskellige talenter. Og han mener, at fremtidens undervisning vil mere gå på, at børn skal undervises ud fra deres talenter og deres evner, og i øvrigt også ud fra deres interesser, mere end blot ud fra, at de har en bestemt alder. Men det er selvfølgelig en meget smuk tanke, at man vil, at alle skal have lige betingelser. Det skal de da også, det er da også smukt og rigtigt. Men det har faktisk været sådan en ret heftig debat, ikke sandt? At nogen mener, jamen altså, hvis bare at alle fik de samme betingelser og vilkår, så ville de også kunne nå det samme. Og så er der nogen, der siger, nej, det nytter slet ikke noget med miljø. Det afhænger af, hvilke gener man er født med. Og der er jo også mange, der siger, men se nu ham der, hans forældre er alkoholikere og narkomaner, og så bliver barnet også narkoman og alkoholiker. Eller. Så ser man, der er en, jamen det er da klart, han er lige musikalsk, for han er født ind i en musikalsk familie, ikke sandt? Og Brian Laudrup og Michael Laudrup, deres far Finn Laudrup var på landsholdet, og moren var på håndboldlandsholdet der, ikke? Og nu er det vist ved at være en ny Laudrup på vej i tredje generation, som skal på landsholdet, og så siger de, jamen det er jo klart, det er jo fordi, at de har fået generne fra forældrene, at det er sådan nogle atleter. Så der har været meget debat, er vi formet af vores arv, eller er vi formet af vores miljø? At altså, det er ligesom et enten eller. Og der er der så, Martinus han prøver på at forklare, altså at det er faktisk ikke et enten eller, men at det er et både og. Og nu glemte jeg faktisk, at jeg gerne ville have vist det symbol i forbindelse med skæbneloven eller karmaloven. Det er et symbol, som Martinus kalder for evighedslegemet. Men det er et symbol på et levende væsen. Og alle levende væsener har et centrum. Vi har alle sammen en centrumsfornemmelse. Jeg spiser, jeg går, jeg læser. Og det er symboliseret ved trekanten der. Og her har vi så nogle buer, det går i kredsløb, og det er så de forskellige energier, som bevæger sig i kredsløb. Og dette jeg kan altså sætte disse energier i kredsløb, og det er ved kraft af skabeevnen. Så Martinus har der ladet korsets tegn symbolisere en fuldkommen skabeevne. Jeg, det er noget, som er uden for energiernes verden, men det har en evne til at bruge energierne, og det har en evne til at opleve igennem energierne. Så han kalder det også nogle gange for, at det er skaberen og skabeevnen, og det er det skabte resultat. Han har også sin eget udtryk, x1, x2, x3. Men altså, noget dødt kan jo ikke sætte en bevægelse i gang. Det kan kun være noget levende, der sætter en bevægelse i gang. Og der mener Martinus så, at det er jeg, som er det levende i det levende væsen. Og det kan så sætte en bevægelse i gang. Og hvis vi gør noget, som har en lille indvirkning på andres liv, så vender det tilbage med en lille indvirkning på vores eget liv. Men gør vi noget, som har en meget stor indvirkning på andres liv, så vil det også vende tilbage med en meget stor indvirkning på vores liv. Men størrelsen kan også godt symbolisere, at hvis vi gør noget her, så kan en lille bue symbolisere, at det kommer tilbage meget hurtigt. Og en stor bue kan symbolisere, at det kommer tilbage efter meget lang tid. Men Martinus mener så altså, at alle levende væsener har en evig struktur. Og der findes... Martinus mener, at selve bevidsthedsfænomenet, det er evigt. Hvis man går til naturvidenskaben, så mener man jo, at livet og bevidstheden er identisk med den fysiske krop. Fordi lige så snart kroppen dør, så er der heller ikke nogen bevidsthed mere. Altså, men der er også nogen, der mener, at bevidstheden kan eksistere uafhængigt af den fysiske materie. Men altså hele naturvidenskaben, de er altså sikre på, at,
at vi lever og har en bevidsthed, og lige snart kroppen er død, så er det ikke mere bevidsthed. Kroppen og bevidstheden, de hører sammen. Men Martinus, han gør jo højst grad gældende, at kroppen og bevidstheden, det er to forskellige ting. Og han synes, det er nemt nok at se. Bevidstheden, den kan være i kroppen, og så kan vi se, så er vi levende. Og hvis vi så ligger på dødslejet og dør og ånder ud, så trækker bevidstheden sig ud af kroppen, og så er det et lig, så det er da meget nemt at se, om bevidstheden er i kroppen, eller den er uden for kroppen. Og så forklarer Martinus også, at når sædceller og ægceller smelter sammen, altså når befrugtningen er sket, så sker der faktisk den modsatte proces, altså under hele fosterdannelsen, så er det sådan set en lille kødklump, der vokser frem. Men under den der gradvise fremvækst, så er der faktisk en bevidsthed, som begynder at besætte kroppen. Så altså under de 9 måneder, så er det faktisk det, at der er en bevidsthed, der gradvis mere og mere og mere og mere gennemstråler den fysiske materie, og faktisk besætter den og tager den i besiddelse. Så der er også nogen, der siger med hensyn til udviklingen, jamen den skyldes bare mutationer, og den skyldes gener, altså den skyldes rent fysiske forhold. Der taler man om, at årsagen til udviklingen, det er en immanent årsag, altså det er en årsag, som bor i materien, det er en materieegenskab, som er årsag til udvikling. Det er noget ved materien, som gør, at man har bevidsthed. Og så er der nogen, der siger, at udviklingen, den har en transcendent årsag. Altså, der er en årsag til udvikling, som er usynlig, som ligger uden for de fysiske stoffer. Og Martinus gør sig altså i højeste grad til talsmand for, at bevidsthed og krop, det er to forskellige ting. Og det er mærkeligt ved naturvidenskaben, det er jo ligefrem, de mener, at først var det Big Bang. Først har vi den fysiske materie. Og så længere ned ad vejen, ved tilfældigheder, så opstår livet, eller opstår af sig selv. Og det er de jo egentlig ikke sådan forklaret i detalje, hvordan bevidsthed kan opstå af noget livløst. Martinus siger omvendt, nej, først og fremmest, så har vi jo en bevidsthed, som kan bruge materien som materiale. Jeg plejer at sige, nu bøjer og strækker, og bøjer og strækker jeg armen. Det gør jeg som for at give et eksempel. Fordi jeg vil give et eksempel, så min bevidsthed kan jo bevæge materien, ikke sandt? Og jeg synes, det er meget det, man ser, at det er min bevidsthed, som bruger materien som materiale, at det er bevidstheden, at materien bare er et materiale. Og Martinus taler så altså også om, at det levende væsen har en evig struktur. Og det gør så, når man skal til at se på udviklingen, at så er der faktisk en mulighed for, at alle de erfaringer og oplevelser, vi gør, de kan blive lagret, og de kan overleve det enkelte liv. Nu er jeg så selv af uddannelse biokemiker og biolog, og jeg har altid været meget optaget af gener og kromosomer. Især den her DNA-streng, hvor der er 4 nukleotider, der kan kombineres på sådan en måde, at der er en vanvittig stor mængde information i de der DNA-molekyler. Og den information, den er skabt ved mutationer. Den kommer ud af tilfældigheder. Og til de bedste egnede overlevelser, siger man i biologien. Men Martinus mener, at livet er baseret på, at vi er alle evige, og i al evighed, så indsamler vi information. Hver eneste gang, vi gør en oplevelse, så bliver der lagret i hukommelsen, og hvis der er nogen oplevelse, vi i den grad gentager, vi øver os i at spille, eller vi øver og gentager en ting, så bliver det lige frem til talenter, som går helt automatisk. Men al udvikling er baseret på erfaring og oplevelse, træning og øvelse. Og det går ikke til spilde, når kroppen dør, fordi disse ting kan hænges op på et evigt stativ, og det er nemlig jeg, der er overbevidstheden, eller jeg, som har det her evighedslegeme. Og man kan jo diskutere meget om bevidsthed, det er noget evigt eller ikke noget evigt. Det nærmeste, jeg kommer i naturvidenskaben, det er, når man har læresætningen om energiens konstans. Så siger man, summen af energi er konstant. Men hvis man bruger det Martinus udtryk, så kan man sige, energien er evig. Hvis summen er konstant, så kan energi ikke opstå ingenting. Det kan ikke have været sådan en gang for lang siden, så var der bare et vakuum, så var der ingenting. Og så lige pludselig så opstod der noget energi. Det kan jo ikke lade sig gøre. Man kan ikke lave energi af ingenting. Og har man noget energi, så kan det ikke forsvinde og blive til ingenting. Så når man siger, at energien er konstant, så betyder det, at den har altid været der, og den bliver ved med at være der. Energi har altså blot en eksistens. Det er bare noget, som er der. Det har altid været der. Jamen, hvorfor er det der? Det kan man ikke forklare. Det er kun timelige ting, skabte ting, de er begyndt på et tidspunkt. Så kan man jo finde ud af, hvordan de er begyndt. Og så kan man forklare, at det findes, fordi der er en, der har lavet en stol. Det findes, fordi der er en, der har lavet en lysestage. Men man kan ikke forklare, hvorfor energien er der, for der er aldrig nogen, der har lavet den. Der har altid været der. Og der er der så det, der Martinus' grundlæggende argumenter, det er, noget kan ikke blive til ingenting, og noget som er, kan ikke blive til ingenting. Og der holder Martinus altså meget fat i, at bevidsthedsfænomenet, det har eksisteret i al evighed. Det har altid været der, og det vil blive ved med at være der. Og naturvidenskaben, de kan ikke forklare, hvordan bevidstheden er opstået. De forklarer, at tilfældigvis, så var der jo Big Bang, der er så eksploderet, og tilfældigvis blev der dannet brint- og heliummolekyler, og tilfældigvis blev der dannet tungere atomer, og tilfældigvis blev der
små molekyler, tilfældigvis store molekyler, tilfældigvis bliver der meget, meget komplicerede molekyler, proteiner og nukleinsyre og fedtsyre, og tilfældigvis så opstod livet af sig selv. Man taler om emergensteorien, det kom til syne ved en vis grad af kompleksitet af molekyler, men de har overhovedet ikke forklaret, hvordan kan noget dødt, hvordan kan noget livløst blive levende og få bevidsthed. Det er umuligt at forklare, at noget kan blive til ingenting. Man kan ikke forklare, at energi er opstået af ingenting, og det er lige så umuligt at forklare, at bevidsthed kan være opstået af ingenting. Bevidsthed kan ikke være opstået noget livløst, det har altid været der. Og det er altså noget meget væsentligt i Martinus' analyser, at han mener altså, at livet har altid eksisteret. Hele universet er levende, galakserne er levende, solsystemet er levende, jordkloden er levende, vi er levende, organerne er levende, cellerne er levende. Altså der findes liv overalt. Det kan godt være en celle i mig, der dør, og så er der så en ny celle, der bliver født et andet sted, men det er jo ikke et bevis på. Det kan jo ikke modbevise, at livet er evigt, fordi kroppen er kun et redskab. Det kan også være, at du har en bil, og så er den udslidt, og så kasserer du den. Men det er der ikke et bevis på, at du holder op med at eksistere. Så kan man jo bare, så kører du formentlig en ny bil, og så kan man altså, bilen er ligesom et redskab. Hvis nu der er en pære, der går der, det er jo ikke et bevis på, at elektriciteten er holdt op med at eksistere. Eller hvis jeres fjernsyn går i stykker, så er det ikke mere program. Nå, nu er de holdt op med at lave fjernsyn. Nej, de har der er stadigvæk programmer, det bliver udsendt. Det er bare redskab, som er gået i stykker. Og sådan ser Martinus altså det, at bevidstheden og jeg eksisterer fuldstændig uafhængigt af den fysiske krop. Det er altså kun et redskab. Men det er altså så i stærk modstrid med videnskaben. Der er livet identisk med kroppen. Og det giver jo et helt andet perspektiv på alt det her med arv og miljø, fordi så kan man sige, at så er der ingen oplevelse, som er spildt. Alle de oplevelser, vi gør, de bliver lagret i det her evighedslegeme. Og han taler altså om, at hvis vi virkelig har trænet og øvet og fået et talent, så bliver det altså lagret som talentkerner. Det eneste, der ifølge naturvidenskaben kan bringe udviklingen frem, det er kopieringsfejl i DNA-molekylet. Det er mutationer, tilfældige fysiske forandringer i molekylerne. Det er det, der bringer udviklingen frem. Så spiller det ingen rolle, hvor meget vi læser og studerer, hvor meget vi... Det tæller slet ikke. Det eneste, der tæller, det er mutationer. Så derfor må man sige, naturvidenskabeligt set, så langt de fleste oplevelser spildte i forhold til udviklingen. Men ud fra Martinus, så er ingen oplevelse spildt. Ingen træning, ingen øvelse er spildt, fordi det bliver simpelthen akkumuleret alt sammen. Og så synes jeg, at det er meget mere logisk at sige, jamen altså, hele livet består faktisk i en evig indsamling af information. Hvor kommer al den information fra i DNA-molekylerne? Jamen det er der, fordi vi i al evighed har indsamlet information, og så kan vi ligesom downloade det i den fysiske materie. Så i virkeligheden, al den information, der findes i DNA-molekylerne, har før været oppe i overbevidstheden. Og det gør så, at når det var den, der faldt på gulvet, tak for hjælpen. Her har Martinus tegnet dette reinkarnationsprincip og denne organismeudskiftningsprincip. Imellem de to linjer er altså reinkarnationsprincippet, og imellem de to lodrette linjer, der har vi det nuværende liv. Og så har han så med trekanten vist, at der har vi det levende væsens jeg, og det er altså skaberen, det har en skabeevne, det kan bruge energierne. Martinus definerer bevidsthed som evnen til at handle og manifestere sig, og evnen til at opleve. Og den violette farve, det er så de åndelige, eller de overfysiske energier, og den orange farve, det er altså den fysiske krop. Og så er det jo så altså, at kroppen, det er bare et redskab, alt er udsat for slitage. Og det er meget parallelt med, når vi har været i gang hele dagen, så bliver vi trætte, og så sover vi. Og der får vi så faktisk et lille paradisisk ophold på det åndelige plan, og vi får livskraftbatterierne opladet. Og Martinus, som han ser det, så er søvnen, det er dødens lillebror. Så altså, vi er faktisk i den samme verden, og vi får altså også livskraftbatterierne opladet. Men det er altså... Der er den væsentlige forskel, at når vi sover, så kommer vi tilbage til den samme krop. Men når vi er døde, så kommer vi ikke tilbage til den samme krop. Men vi udvikler os jo hen af vejen. Der var ved et spørgetime en, der spurgte mig, kunne man ikke forestille sig, hvis nu det passer med, at man gemmer sine talenter. Hvis nu man, før man dør, får nedfrosset sine DNA-molekyler, altså så næste gang man bliver født, så tager man så en ny DNA-prøve. Og så kan man så gå tilbage til det gamle DNA-register. Så skulle man da kunne finde ud af, hvem man har været i et tidligere liv, hvis man havde gemt den gamle profil. Men
Men det Martinus han gør, forklarer, det er så det, at i løbet af hele det her liv, så træner og øver, hvis vi lærer en hel masse ting. Og det vil sige, at vi forbedrer os. Og det vil så sige, at næste gang vi bliver født, så skulle det ikke gerne være de samme DNA-molekyler. De skulle gerne opdateres og blive lidt bedre. Og faktisk er døden en nødvendighed for, at vi kan udvikle os. For ellers så skulle vi jo stadigvæk være i øjlekroppe og i abeorganismer. Så faktisk så er døden en nødvendighed for udviklingen. At vi kan skille os af med de gamle modeller og så skrotte dem og så få en nyere model. Og der er så spørgsmålet, hvordan kan vi så udnytte erfaringerne fra tidligere liv, når vi ikke kan huske de tidligere liv? Og det, synes jeg, det er et rigtig godt spørgsmål. Og Martinus, han forklarer det ud fra to kosmiske principper. Han fortæller om, at vi kan udnytte erfaringerne fra tidligere liv, takket være to principper, som han kalder for talentkerneprincippet og repetitionsprincippet. Og talentkerneprincippet er altså, det er altså baseret på, at hver gang vi oplever og erfarer noget, så akkumulerer vi resultatet. Hver gang vi har trænet og øvet, så akkumulerer vi. Men det bliver ikke lagret i den fysiske krop. Det bliver altså lagret i det her evighedslegeme. Det bliver lagret i overbevidstheden, så det overlever den fysiske krops død. Det vil så sige, næste liv, når man bliver født, så bliver man født med alle de evner og anlæg, som man selv har optrænet i tidligere liv. Men disse talenter, når der ligger en nyfødt baby i vuggen, så ved man jo ikke, om det bliver en atomfysiker, eller en balletdanser, eller en fodboldspiller. Det kan være svært at se, men det er allerede fastlagt, hvad for nogle talenter barnet har. Så man kan sige altså, at der er altså en 100% retfærdighed med hensyn til de evner og anlæg, man bliver født med. Det er præcis de evner og anlæg, man har, de erfaringer, som man har opøvet i tidligere liv. Men de skal jo ligesom vækkes til live, og det sker så ifølge det andet princip, som Martinus kalder for repetitionsprincippet. Hvis nu man ser på rovdyrunger, hvad laver så nogle rovdyrunger, når de leger? De overfalder hinanden hele tiden, ikke? Og det er jo netop det, de skal være rovdyr og overfalde andre dyr, og de har selv været rovdyr, voksne rovdyr i tidligere tilværelser. Så får de jo repeteret alt det der ved rovdyr, ved at gå og overfalde hinanden. Og man kan også se mange børn, jamen der er så mange børn, de elsker at handle og sælge muslingeskaller, andre sandblade, og alle har sådan en periode. Jamen det er fordi, de repeterer, at de har været handelsmænd i tidligere liv. Og jeg er jo selv KFM-spejder og meget stolt af, da jeg blev patruljeassistent og fik en streg her, og så blev jeg patruljefører og fik to streger og et par duelighedstegn her, og jeg synes, det er jo fint at gå i uniform. Jamen der kan man sagtens have repeteret liv som soldat eller som officer, og så synes man, det er sjovt. Så hvis man vil vide noget om, hvad man har været i tidligere liv, så kan man i princippet få det at vide ved at se på, hvad beskæftigede jeg mig med som barn og ung? Hvad var jeg glad for? Hvad gik jeg op i? Det kan være et barn, han tegner hus og hus og hus. Det er et helt år, hvor han er besat hver eneste gang, han tegner. Så tegner han bare hus og hus og hus og hus. Jamen altså, så er det klart, at han har været med til at bygge huse, og det har måske altså gået over et liv eller flere liv, hvor han har været optaget af det. Det kan også være, at der er nogle billeder, man er særligt glad for at hænge på væggen. Det kan være, at man er glad for at have nogle egyptiske billeder hænge på væggen, eller nogle indianer eller et eller andet. Man ved ikke hvorfor, men man er glad for de billeder. Og det kan altså meget nemt vise tilbage til, hvorfor er man glad for det. Jamen det er fordi, det er noget, man har levet før. Martinus er også inde på, at når man går i puberteten, så begynder man at repetere mange tidligere ægteskaber. Og man ser jo også tit med de unge, der går på diskotek, så har de en kæreste i 2 uger, eller en kæreste i 2 måneder, så er en ny, og så skifter vi igen. Og det er meget naturligt, det er der ikke noget at sige til, for de skal have repeteret en masse ægteskaber fra fortiden. Så er der nogen, der har en kæreste lang tid, så må man jo sådan i princippet kunne repetere mange ting med den samme person, eller så har man også haft mange liv sammen med den samme person. Dette repetitionsprincip, det fortsætter faktisk helt op til, man er 28-30 år, eller Martinus siger normalt 30 år, så er man ved at være færdig med at repetere de tidligere liv. Når nu det er ved at blive forår her, så er der nogle plantefrø. Der findes al den information i de der frø, der skal til, for at den kan spire. Men det skal lige nå til at vække dem til live. De skal have noget varme og noget sol og noget hvede. Så begynder den indefrosne eller den størknede information at folde sig ud, og så bliver en grøn plante, og så får vi en blomst til sidst. Og det er lidt af det samme. Når vi dør, så har vi altså også nogle frø, nogle skæbne frø eller talentkerner. Altså, vi har al den information, der skal til at danne vores krop igen og danne vores personlighed igen. Ikke? Så det er altså nedgemt i talentkerneprincippet. Vi har nogle talentfrø, men de skal som sagt, de skal have sol og hvede og varme, og de skal have lov til at vokse frem. Og det tager sig altså 30 år. Så det er faktisk først, når man er 30 år, at man er klar til at begynde igen. Hvis nu man sover og vågner om morgenen, så i løbet af et par minutter, så er man i stand til at fortsætte der,
hvor man slap dagen før. Men altså, når det drejer sig om, at vi kommer ind i et nyt liv, så går der altså ikke 2 minutter, før vi kan fortsætte der, hvor vi slap. Der går 30 år. Så, altså, man kan i hvert fald, det er ikke sådan i detalje, men i princippet kan man sige, når man er 30 år, så har man den samme moralske standard. Så har man det samme niveau, som man havde, da man døde sidste gang. Og her har Martinus så tegnet nogle tidligere liv. Og hvis nu man siger, at man repeterer op til man er 30 år, så betyder det så, at i slutningen af 20'erne, så repeterer man det næst sidste liv. Altså, han siger bare i slutningen af 20'erne, nu er det mig, der sætter tal på. Lad os så sige, fra man er 26 til 30 år, der repeterer man i princippet det, man oplevede i det sidste liv. Og i midten af 20'erne repeterer man det næst sidste liv. Og i begyndelsen af 20'erne repeterer man det tredje og det fjerde. Nu prøver jeg bare at give sådan et eksempel. Lad os nu sige, at for 2 liv siden, der havde man store ægteskabelige problemer, og det er jo utroskab, og det er jo skilsmisser, og det er jo store problemer der. Men så døde man, og kommer man over det. Men det vil så sige, at så kunne man faktisk komme ud for i det her liv, i midten af 20'erne, og få et parforhold, hvor det var utroskab og skilsmisser, og altså de samme problemstillinger kom på banen. Men i det her liv, så fatter man galoppen lidt hurtigt, eller man fatter idéerne og principperne. Sidste gang tog det et helt liv for at forstå det, ikke? Og så har man repeteret det 1 gang før, når man så repeterer det igen, så kan man lære at forstå det i løbet af et par år. Det er sådan, at hvis nu man har oplevet en ting 1 gang før, og så skal repetere den, så går det jo hurtigere i repetitionen end første gang. Hvis man har oplevet noget for 4 liv siden og repeteret det 3 gange, jamen så går det jo ovenikøbet hurtigere, når man skal repetere det for 4. og 5. gang. Og det vil så sige, jo længere tingene ligger tilbage i fortiden, jo hurtigere kan man repetere dem. Og faktisk de 9 måneder i fostertilstanden, der repeterer man hele dyreriget. Det er jo 100 millioner af års udvikling. Det repeterer man i galoptempo, fordi det har man oplevet så mange gange før, så går det jo hurtigt. Så når man begynder at gå længere tilbage i livet, så går det jo hurtigere med det. Nyfødte børn, siger man også, de er jo også en griberefleksor. Både i hænder og fødder. De skal bare ligge sødt i vuggen. De skal aldeles ikke kravle rundt i træerne. Men det er da meget andommeligt, at de har sådan nogle medfødte. Hvorfor har de det? Så vil Martinus forklare det med, det er fordi, de har været mennesker, der har kravlet rundt i træerne. Det har været aber. Og det er sådan nogle reflekser eller instinkter, nogle automatfunktioner, som de faktisk stadig har med sig i bevidstheden. Det kan også være, lad os nu for eksempel sige, at der er en kvinde, hun spiller musik, og hun spiller klaver. Og da hun kom i slutningen af det her liv, så siger hun, der må være andet i livet end at spille klaver. Jeg gider ikke spille klaver mere. Nu vil jeg lave noget andet. Når hun så kommer igen, så får hun nogle forældre, og de forældre, de er jo glade for at se, hvor hun spiller klaver. Hun øver. Hvor er hun dog talentfuld? Se, hvor hun spiller, og hvor hun spiller. Så måske, når hun bliver 23 år, så siger hun, nu gider jeg ikke spille klaver mere. Det må være noget andet i livet. Og så ærger forældrene sig, ah, det var da ærgerlige ting, så hun kunne blive sådan en geni. Hun var så talentfuld, hun kunne da have blevet til det. Men det er ikke noget at gøre for. Hun har syslet med nogle helt andre ting de 2 sidste liv. Og så vil hun altså også i repetitionen. Og derfor skal forældrene egentlig ikke ærge sig over, hvordan det går med deres børn. De har ingen indflydelse på det. Børnene, de skal gå igennem dit... Jamen har I ikke selv prøvet... I, der har børn, har I ikke prøvet at opdrage på børnene? Og så vil jeg bare spørge, hjalp det noget? Nej, der kan jeg bare se. Det bedste, man kan gøre, det er at gå i forvejen med et godt eksempel. Så kan man give dem nogle gode råd, og nogle gange kan de forstå det, og så er det fordi, de har det erfaringsmateriale, som ligger meget tæt på vejledningen. Men nogle gange så er der altså for stor forskel på deres egne erfaringsmateriale og den vejledning, der er der. Og så må de altså gøre deres egne erfaringer. Så det er jo, altså det kan man skal gå i forvejen med et godt eksempel, men på en måde så kan man ikke ændre den evige fortid. Sket er sket, ikke sandt? Og det er børnene nødt til at gå igennem. Så man kan selvfølgelig give dem lidt kraft og lidt styrke til og lidt energi til at tage de svære situationer, men grundlæggende så kan det ikke forandre de der ting, som de skal... gå igennem. Så hvis nu man skal diskutere arv og miljø, så må man så sige, at ude for Martinus kosmologi, så er det altså sådan, at den arv, man bliver født med, det er altså meget afgørende. Men den arv har man ikke fået fra sine forældre dybest set, man har fået den fra sig selv. Men Martinus, han giver nogle eksempler, blandt andet i en lille bog, som hedder Den ideelle føde. Der tager han fat på, hvad nu, hvis et barn bliver født med en stofskiftesygdom, som gør, at det bliver alt for tyk, alt for fed. Så kan man se, at barnet har en genetisk fejl, det kan ikke lave det enzym, og derfor er stofskiftet forstyrret. Og så er den ene, eller måske begge forældre, har en tilsvarende genetisk fejl.
Og så er det klart, at konklusionen bliver, at det stakkels barn har arvet denne sygdom fra forældrene. Og det kan ikke se anderledes ud fra en naturvidenskabelig synsvinkel. Men så mener Martinus, at det forholder sig sådan, at barnet har jo haft tidligere liv, og i de her liv, så har det spist alt for meget. Det har vendet sig til at spise en lille mavepine til hver gang. Det kan man føle nemt gøre, når man er sådan et sted som her, ikke sandt? Er det ikke tit, de kommer til at spise lidt for meget, når det bliver serveret lækker mad morgen, middag og aften? Og som så fortsætter med at spise lidt for meget hver eneste dag, så lægger man næsten ikke mærke til det til sidst. Men det er altså faktisk en belastning over af organismen at spise lidt for meget. Og hvis man så gør det i hele liv, måske et liv mere eller et liv mere, så overbelaster man fordøjelsessystemet så meget, at der opstår en fejl et eller andet sted. Og så siger Martinus altså, at den der, hvad skal man sige, livsstilssynd gør sådan set så også, at der bliver lavet en fejl på det naturlige stofskifte. Og det vil sige, at man ødelægger også nogle af de her talentkerner, de der åndelige strukturer, som styrer de her naturlige funktioner. Så det vil altså sige, overalt og generelt, hvis et barn bliver født med en sygdom, så skyldes det livsstilssynder i tidligere liv. Fordi takket være en livsstilssynd, så kan man ødelægge nogle talentkerner, og dem tager man med sig. Men så er det så, man skal i gang med den her loven for tiltrækning og frastødning. Fordi det er sådan, at man bliver tiltrukket til de gener, som svarer til ens egne talenter. Hvis jeg lige præcis har 5 åndelige talenter, og der er 5 fysiske gener, der lige svarer til det, så bliver jeg tiltrukket til det, så vil jeg inkarnere der. Hvis jeg selv kun har 3 talenter, og her er nogle forældre, som kan give mig 5 talenter, så stemmer pengene ikke, og så vil det være en frastødning. Og det er altså en lovmæssighed, ligesom når man leger med magneter og elektriske ladninger. Der er love for tiltrækning og frastødning. Jeg bliver tit spurgt, har vi selv valgt vores forældre? Og det kan ses på 2 måder. Man kan sige, nej, man vælger ikke selv sine forældre bevidst. Når man, selve inkarnationsprocessen, det foregår ligesom med magneter. Altså, at jeg bliver til præcis med de gode talenter, jeg har, bliver tiltrukket til de gode gener. Og alle de ødelagte talentkerner, jeg har, de bliver også tiltrukket til ødelagte gener. Så på den måde er selve inkarnationsprocessen. Men hvor har jeg fået mine talentkerner fra? Dem har jeg fået fra min fortid, hvor jeg har haft en fri vilje. Jeg har selv i alle tider lige bestemt, hvad jeg vil, og ved, at jeg selv har bestemt alt det, jeg har gjort, så har jeg selv valgt mine forældre. Altså, lad os nu for eksempel sige, jamen, hvis jeg nu er blevet alkoholiker, jamen, så er jeg selv med til at vælge alkoholiske forældre, så at sige, ikke? Eller altså, hvis man nu er kriminel og så videre, og så bliver man så tiltrukket til et kriminelt miljø. Men grunden til, at jeg bliver tiltrukket til det er, at jeg selv har været det tidligere. Så på den måde har jeg alligevel selv valgt mine forældre. Men lige når processen sker, det er ikke sådan, at man sidder oppe i himlen med et forældrekatalog, egnet, måske egnet, uegnet, eller hvad skal vi tage næste gang? Skal jeg være balletdanser, eller atomfysiker, eller professor, eller sådan noget? Altså, det kan man ikke sådan lige på ved et valg, men jeg har selvfølgelig selv valgt at gøre mig til det, jeg er. Hver eneste dag i livet, der har jeg valgt, jeg træner og øver mig hele tiden, og til sidst bliver der et slutprodukt ud af det. Og når så det er slutprodukt af det, så fungerer det altså automatisk, når man bliver tiltrukket til forældrene. Så man kan sige, jamen altså, de talenter, jeg bliver født med, altså arven, det er sådan set det, der er bestemmende for det hele. Og så er det så bare, at naturvidenskaben tror, at det er forældrene, som er årsag til det, men de har faktisk bare leveret nogle fysiske byggestene. Jeg er altså selv årsag til det. Jeg har altså selv skabt mine egne talenter. Men det her jeg tænkte på at slukke for den, men så fik jeg ikke forklaret det færdigt. Så jeg vil også godt lige forklare her, at her er de violette buer, stadigvæk skæbne buer, som det var på det foregående symbol. Jeg havde jo det her symbol med de her skæbne buer, man sender ud, og det kommer tilbage. Og her er de her skæbne buer malet ud på en tidsakse. Her får jeg nogle skæbne buer tilbage. Det er min skæbne her nu. Min skæbne her nu er resultatet af noget, som jeg har gjort for meget kort tid siden, for lidt længere tid siden, Jeg kan også få noget skæbne i dag, som jeg har udsendt i det tidligere liv, og det kan lægge 2 liv tilbage, det kan lægge 3 liv tilbage, det kan lægge 4 liv tilbage, og så slutter tegningen her, men det kan godt lægge flere liv tilbage. Men man må nok regne med, at det meste af den karma, man får, den ligger nok inden for de sidste 3-4 liv, men det kan godt lægge længere tilbage. Så der findes altså også en 100% retfærdighed i livet. Jeg har præcis selv skabt den skæbne, jeg har,
og jeg har også præcis skabt de evner, anlæg og talenter. Så sådan som Martinus forklarer det, når man ser det hele i et evighedsperspektiv, så bliver det hele retfærdigt, det hele kan forklares, det hele retter sig ud. Så det er også et dejligt livssyn at have. Altså, man har selv situationen i sin egen hånd. Man har selv sin egen skæbnes ret. Altså man er ikke underkastet vilkårlige kræfter. Det er ikke sådan, at andre mennesker sådan set kan ødelægge en. Ja, Jesus siger et sted, frygter ikke dem, som ihjelslår kroppen, til de kan ikke ihjelslå sjælen. Og det er klart, at de andre kan selvfølgelig godt slå mig ihjel, men de kan ikke gå ind og slå mine evner og anlæg og talenter. Så det var Jesus altså også er klar over. Og så kan man tit blive spurgt om, jamen kan man ikke ændre sin skæbne, kan man ikke ændre sin karma? Jamen altså, det er noget af det, man har sendt ud, det må nødvendigvis komme tilbage. Men man kan godt ændre sin skæbne, fordi hvert sekund, hvert minut, så er man jo medarbejder på sin kommende skæbne. Nu kan jeg bestemme at være venlig i stedet for at være sur. Jeg kan bestemme for at hjælpe i stedet for at sabotere, eller hvad det kan være. Og så er det jo klart, at så sender jeg nogle nye buer ud, og det kommer jeg til at få gavn af længere frem. Der var for eksempel en mand, han havde støttet Martinus økonomisk og givet ham mange penge. Og det tænkte han jo så, det ville han jo nok få en god skæbne af. Men min sanden, så gik manden hen og blev syg og fik meget ondt og sådan noget. Og så beklagede han sig lidt til Martinus. Det kan jeg da ikke forstå det her. Nu har jeg hjulpet dig og givet dig så mange penge, og så er jeg blevet syg og fået ondt. Ja, men siger Martinus, de penge, du har givet mig, dem skal du nok få igen en gang. Det skal du nok få karma for. Men den sygdom, du har nu, det er jo noget, som strammer for fortiden af. Altså, bare fordi jeg begynder at gøre noget godt nu, så kan jeg ikke annullere alle de gamle. Han har altså gjort noget i sin fortid, som har disponeret ham for at blive syg. Men det gode, han gør nu, det kommer han så til at høste i fremtiden. Og det er jo så det vidunderlige ved det, at på en måde kan man altså... Man kan sige nej, man kan ikke ændre på sin skæbne. Man er nødt til at få det tilbage, som man har sendt ud. Men ja, man kan godt ændre på sin skæbne, for man kan begynde at handle anderledes nu. Og så alt det gode, man gør nu, det vil komme. Jeg tror faktisk også, der var en mand, som havde oversat en hel masse, som også beklagede sig lidt over sin svære skæbne. Og han kunne ikke forstå, jamen nu har jeg oversat så meget gratis og hjulpet, og så får jeg alligevel problemer. Men han har ikke fået problemer på grund af oversættelsen. Alt det gode idealistiske arbejde, han har gjort, det skal han nok få virkningerne af. Men de besvær, han har nu, det var altså noget, han har sendt ud. Sendt ud tidligere. Må jeg spørge noget? Ja. Nå, er det ikke tiden nu? Men er det ikke motivet, der gælder? Hvis nu man giver for det, men det, så får jeg en rigtig god karma. Ja, jeg vil godt svare på det nu, og så vil jeg gerne have resten af spørgsmålene venter. Ja. Og man skal forstå, at kærligheden, altså det at blive kærlige mennesker, har forskellige stadier, og nogle gange, altså, det er ligesom, at nogle gange, så må man altså krybe og kravle, før man kan gå. Man kan altså ikke bare ligge i vuggen og begynde at gå. Det er altså nogle primitive overgangsstadier. Og der er så et overgangsstadie med krybe og kravle og gå, det er, at man er god med beregning. Lad os nu sige, at der er en mand, som er gået igennem isen, og han er ved at drukne. Og så kommer jeg forbi og siger, jeg tror, jeg vil have en god skæbne. Nu går jeg ud og redder ham for at få en god skæbne, ikke? Og så redder jeg ham min sanden, ikke? Men ham manden dernede, han kan jo egentlig være ligeglad med, hvilke motiver jeg har haft til det. Om jeg gjorde det af hjertet og spontant, eller jeg gjorde det, fordi... Så man kan sige, når man begynder at lære om det her med karma, så kan man forstå, ja, men altså, hvis jeg gør det her gode, så får jeg en god karma. Det kan man sige, at så synes du motivet er ikke ædelt osv. Men det er det første trin i en talentdannelse. En gang, så er man kærlig, automatisk og spontant. Man behøver overhovedet ikke at tænke over det, men det bliver begyndt et sted. Og når man har været et egoistisk dyr og så videre, så tager det jo lidt tid at vende skuden. Og der er det så netop, at man kan få undervisning i, hvordan livets love fungerer. Og så kan man begynde at bestemme sig for, jamen nu vil jeg lægge kursen om, nu vil jeg til at konstruere mig en bedre skæbne. Og i starten, jamen så kan man sige, nå jamen, så får jeg nok en god skæbne ved at give nogle penge til nogle sultne børn og så videre. Jamen altså, det hjælper de der børn, uanset hvordan mit motiv har været. Det værste, jeg kan komme ud for, det er så en gang, så får jeg selv hjælp af nogen, som har haft et uædelt motiv. De har hjulpet mig bare for at selv at skabe en god karma. Så ja, så er det et spørgsmål. Er man ikke egoistisk, når man kun hjælper andre for at få en god skæbne? Så har Martinus sagt, okay, men så er det i hvert fald den ædleste form for egoisme, der findes. Altså, man kan sige, jeg hjælper andre mennesker for selv at få en god skæbne. Ikke? Det er jo egoistisk, for jeg gør det bare for at selv at få en god skæbne. Men det har trods alt det gode ved sig, at det skader ikke de andre. Det hjælper de andre. Så okay, vi kan da godt kalde det egoisme, og vi kan også godt sige, at motiven ikke er så ren. Men det er bare nogle stadier, som man er nødt til at gå igennem. Altså, man kan jo ikke sætte sig hen og spille virtuos på klaveret. Det har nogle trænings- og nogle øvelsesstadier. Og sådan har altså kærligheden, næste kærligheden, har faktisk også nogle trænings- og nogle øvelsesstadier.
Og det, som er et øvelsesstadium, det er overhovedet, at man begynder at forstå karmeloven og skæbneloven, altså man begynder at forstå, man kan begynde at forholde sig til det, og man kan begynde at tænke i de baner. Og det er jo så klart i starten, så er det jo lidt bevidst og lidt famlende og lidt beregnet, men det gør jo ikke noget. Det skal nok komme. Og det er da ikke ideal, og det er ikke det fuldkomne. Til sidst skal man jo hjælpe af hjertet, og man overvejer ikke engang. Man gør det bare, så det skal nok komme. Nå, men nu har jeg gjort meget reklame for det her med, at det er arven, så er det helt afgørende. Men på en måde, så er miljøet lige så vigtigt. Og det er netop, at der findes love for tiltrækning og frastødning. Al den åndelige verden, det er en elektrisk verden, eller en elektrisk-magnetisk verden. Og alt, hvad som har med elektricitet og magnetisme at gøre, det har med tiltrækning og frastødning at gøre. Og det vil altså også sige, at det er ikke tilfældigt, hvilke forældre man bliver født ved. Man bliver faktisk altså tiltrukket til forældre. Det er også tit, at man, eller Martinus bruger billedet med en radio, den kan indstilles på en bestemt frekvens, for eksempel 91 MHz, så får man program 1, og 93 MHz, så får man program 2, og 94 MHz, eller 97, så får man program 3. Jamen altså, hvis det er en ganske bestemt vibration, så får man et ganske bestemt program ind. Og sådan er det faktisk også, at forældre, de har sådan en fælles vibrationsniveau. Han kalder nogle gange en fælles forelskelsesaura eller en paringsaura, som er en bestemt bølgelængde, som så tiltrækker et bestemt væsen. Så der findes altså også nogle lovmæssigheder for, om man bliver tiltrukket til nogle forældre, som er dranker, som er alkoholiker, som er narkomaner, som er musiker, som er sportsfolk eller så videre. Så det er altså visse åndelige love, der bestemmer, hvilket miljø man kommer ind i. Og der er også åndelige love, som bestemmer, hvilket land man bliver født i. Og der er jo sådan en vis, hvad skal man sige, folkesjæl eller en vis karakter. Altså svenskerne, de er lidt anderledes end danskerne. Og nordmændene også lidt anderledes, ikke? Så altså, man kan ligesom sige, der er sådan en vis, ja, hvad sådan nationalånd eller folkesjæl eller sådan noget, ikke sandt? Og det er så også, der gælder også love for tiltrækning og frastødning, ikke sandt? Så Danmark, det er nu alligevel det bedste, ikke sandt? Så bliver man inkarneret i Danmark, og så er der nogen, der synes, at Jylland, det er nu alligevel det bedste, og så inkarnerer man i Jylland, og nogen synes jo altså, at Sjælland eller Bornholm er bedre, og så altså, man bliver tiltrukket til det miljø, hvor man passer bedst ind i, og hvis man skal gøre det sådan vildt stort, så er det faktisk også sådan, at der er millioner og milliarder af planeter i universet med menneskeheder. Der er menneskeheder, som er foran os, der er menneskeheder, som er på niveau med os, og der er menneskeheder, der er efter os, ikke sandt? Og der vil det også fungere på sådan en måde, at man kommer ind på den planet, man svarer til i udviklingen. Det var sådan, som tankeeksperiment, at det er jo sjovt, den der film med abernes planet. Det kan være, at man er så reageret, jeg vil gerne være nummer 1, jeg vil gerne være den bedste. Jamen værsgo, så sætter vi dig ned på abernes planet, så er du den højst udviklede. Men det er jo måske ikke særlig sjovt at bare skulle være sammen med aber og primitive væsener hele tiden. Og nogen kan komme og sukke, åh, bare at jeg blev født ind i en kærlighedens verden, hvor der kun var fred og lykke og glæde og harmoni. Men med det udviklingstrin, vi har nu, så vil man jo være monstret og den primitive. Og, altså så vil man jo simpelthen være den mest primitive i det selskab der. Og det var måske alligevel heller ikke så sjovt at være det. Så på en måde, så er det jo altså de her love, der gør, at vi kommer ind på det niveau, som er det bedste. Og Martinus sagde engang sådan lidt i spøg, at alene det at være født på den her jord, er jo i sig selv en lidt betænkelig sag. Han mente bare altså, at der er så meget krig og konflikt og kamp og besværligheder og sygdom og så videre. Men altså, det er i sin orden, sådan skal det være. Men det viser bare, at når vi er født ind på den her planet, så har vi altså stadig noget at lære. Så det vil så sige, at altså, man kan godt vokse op. Altså, hvad har så størst betydning? Er det de gener, man får, eller er det det miljø, man kommer ind i? Og på en måde, så kan man altså sige, både de gener, man bliver født ind i, og det miljø, man bliver født ind i, det er simpelthen et spejl af ens evige fortid. Så man kan ikke sige, at det er det ene eller det andet. Man kan faktisk sige, at det er begge dele. Og altså, som sagt, generne er et produkt af de talenter, man selv har optrænet i de tidlige, af de dyder og de livsstilssynder, man har haft. Og miljøet, jamen, det er de miljøer, man selv har levet i, og det man selv har skabt. Der er også nogen, der mener, altså, at det er kulturen, som skaber menneskene, og det er kulturen er en meget vigtig faktor. Men så kan man også spørge sig, hvor kommer kulturen fra? Kommer det ud af den blå luft? Nej, kulturen, det er et udtryk for menneskenes udviklingstrin, og den kultur, man lever i, det er jo på en måde et udtryk for ens eget udviklingstrin. Så det er så også et produkt af en selv. Men det er jo, jeg synes, det er jo meget interessant udviklingsperspektiv med reinkarnationen.
Jeg er meget interesseret i Esperanto, og så er jeg støvsuget, det er det internationale sprog, det kommende verdenssprog, og så er jeg støvsuget Martinus foredrag og artikler, og hvad han har sagt om Esperanto, og så i forbifarten har han holdt et foredrag, hvor han siger, at han har hørt om en mand, som var 80 år eller sådan noget, og så begyndte han at holde, så begyndte han at læse Esperanto. Og det synes Martinus, det var da en ganske glimrende idé, for selvom han var så gammel, så kunne han nå at optræne nogle talenter, før han døde. Og det, han nåede at træne op, før han døde, det kunne han tage med sig næste gang. Og det er jo så dejligt, man kan sige, det er aldrig for sent at lære noget nyt. Det spiller ingen rolle, om man er 50, 60, 70, 80, 90 år. Altså. Og det synes jeg da er så inspirerende, altså, at det er der noget, der gør, at man får lyst til at holde sig i gang, og man kan blive ved med at lære noget nyt. Og alt det nye, man har nået at lære, inden man dør, det tager man næsten næste gang. Og begynder man så for eksempel at tegne og male, eller spille musik, eller læse matematik, eller læse esperanto, eller hvad det kan være. Det er meget, eller det er lidt, man nåede at lære og få talent for. Det bliver man født med næste gang. Og i det foredrag, så siger Martinus jo også, hvad jeg synes, det er så inspirerende, det er, man har sin egen skæbnes ret i sine hænder. Det kan være, at det er måske ikke alle, der er helt tilfreds med vilkårene i det her liv, og jeg vil gerne have været det og det og det, og jeg vil gerne have været det og det. Men så er det jo så dejligt. Det kan man da blive, og vi har selv mulighed for at planlægge det. Vi kan selv gå ind i det. Så kan man jo sige, jamen næste gang, så vil jeg gerne være atomfysiker. Næste gang, så vil jeg gerne være forfatter. Næste gang, så vil jeg gerne være kunstner. Jamen altså, værsgo, det er simpelthen det er frit frem, man kan simpelthen bare gå i gang, og det er da så dejligt, altså der er ingen spærringer, der er ikke nogen, der er favoritter. Og det, der til sidst står og falder med, det er faktisk, hvor meget lyst man har til det. Og Martinus er inde på, at alle mennesker skal blive genier, vi skal stort set blive genier inden for alle områder. Men man kan kun blive et rigtig virtuos geni ved at bruge hovedparten af sit liv på det. Og man skal ovenikøbet, ifølge Martinus, bruge hovedparten af sin tid i 3-4 liv efter hinanden, så bliver man geni. Men det er måske ikke engang så meget, men altså, hvis nu man, hvad skal man sige, skal blive en virtuos maler eller musikgeni eller et eller andet, hvis man så bruger hovedparten af en 3-4 liv, så kan man blive geni inden for et sådan et område. Og så kan det jo være, at man kommer til at sige, ah, nu er der andet end klaverspillet, nu er der andet end det, og så kan man få lyst til det. Man får lov til at dyrke en ting lige så lang tid, det skal være, men man kan blive geni inden for et hvilket som helst område. Så kan det være, at jeg begynder at spille violin, men efter 37 timer, så holder jeg op, og så siger det passer jo ikke, det Martinus siger, jeg er jo ikke blevet geni. Men det skyldes, at jeg ikke havde nok lyst til det. Fordi havde jeg haft nok lyst til det, så fortsatte jeg. Så det er sådan set ens egen lyst og ens egen engagement, der bremser en i det. Men så længe man har lyst til at fortsætte med det, så kan man altså bare gå i gang med at øve sig. Og Martinus er jo inde på, at i fremtiden, så skal vi maskiner og robotter og så videre skal gøre alt arbejde, og vi er godt på vej med, at maskinerne, det er vores venner, de gør alt der. Så får vi så meget tid til overs. Og hvad skal vi så bruge det til? Og det er så netop til kreative ting. Martinus forudser, at det var, eller ude i fremtiden, så skal vi måske kun arbejde 2 dage om ugen, eller 2 gange 2 timer om ugen. Det bliver en masse tid til overs. Og der kan vi få lov til at sysle med alt det, vi har lyst til. Og jeg tror at også, der er mange af jer, som godt kunne tænke sig at lære at spille på fly, eller kunne tænke sig at male og tegne, eller kunne tænke sig at læse idéhistorie eller læse åndsvidenskab. Man vil så mange ting, og man kommer ikke til det, ikke mulighed til det, men det bliver altså en fantastisk verden i fremtiden, når vi ikke skal være lønslaver, vi skal ikke arbejde så mange timer for at få maden på jorden. Og så bliver vi altså givet frie til, at vi kan få lov til at træne alle de talenter op, ikke sandt? Og verden i fremtiden, det bliver en helt anderledes verden, fordi kunstens verden, det er jo faktisk at give gaver, ikke sandt? Tænk, hvilken gave Beatles eller Mozart eller Bach har givet mennesker. Tænk, hvor folk har nydt deres musik. Det er da virkelig at give en gave. Tænk alle de her malere og tegnere. Tænk, hvor mange mennesker, der har været glade for at være i deres stue, fordi de har noget pænt til at hænge på væggen osv. Det er da en fantastisk gave, man giver. Og mange af de store kunstnere har jo givet gaven, ikke for at tjene penge og blive berømte. Mange af dem er overhovedet ikke blevet kendt i deres egen tid, og ikke fået nogen penge for det. Men det er virkelig det, at give en gave. Og det bliver jo også motivet i fremtiden. Det bliver jo næstekærligheden. Det bliver at give hinanden gaver. Og det, man så altså kan byde på, det er jo det, at man kan selv blive dygtig. Det kan være, man hører et menneske, der synger, og så tænker man, nej, hvor lyder det godt. Bare det var mig, der kunne synge så smukt. Det er så dejligt, ikke? Så kan man bare gå i gang med at øve sig en 3-4 liv, og så synger man lige så dejligt. Men når man så gør det, så kan man jo glæde andre med den gave, det er. Og derfor bliver det altså en fantastisk fremtid, når folk de altså ligesom får lov til at blive geni på det ene og det andet og det tredje område. Så det bliver altså en fantastisk verden at leve i. Folk de kommer til at fortælle morsomme historier, og finde smukke ting og underholde og give kærlighed osv. Vi kommer til at leve i
i en virkelig kreativitetens verden. Og det er jo altså muligt, netop fordi, at vi kan blive ved med at træne vores talenter op, fordi at de kan blive lagret. Ja, tak for opmærksomheden.